Du er jo en af dem, jeg kunne snakke om i flere minutter med dine bedrifter. Blandt andet en af euroens fædre. Det ved jeg ikke, det er noget, man skal prale af at være for tiden. Det kan vi jo diskutere. Ja. Men meget spændt på at høre, hvad du har at sige, og tusind tak, fordi du ville komme. Værsgo, ordet er dit. Tak for indbydelsen. Jeg er stadig stolt, at jeg har været med til at skabe euroen, men det vender jeg tilbage til ganske kort dog. For jeg har disponeret mit indlæg sådan, at jeg har tre emner, og de er store: USA, Kina og euroområdet. Kan USA's opsving fortsætte nogen tid endnu, trods den åbenlyse politiske uformåen og også, hvad jeg vil kalde, en pengepolitisk overmod i USA? Hvad med Kina? Hvad skal vi vente os af reformerne? Kan Kina løse de omstillingsproblemer, som tegner sig? Og endelig for det tredje, udsigterne for euroområdet, de er blevet mindre dårlige, end de har været, men det er stadig for uroligende, hvad der foregår, og tysk økonomisk politik efter valget fortjener efter min mening ikke mange rosende ord på nuværende tidspunkt. Nogle få tal, det bliver ikke mange, det er der desværre ikke tid til, men vi kan se, at i alle de tre områder, jeg har nævnt, der er udviklingen lidt bedre i 2014-15 end i 2013, og den er også væsentligt bedre end i de foregående år. Det gælder både reel vækst, som er stigende i USA, fortsat meget høj i Kina, bemærkelsesværdig høj, og er ved at bevæge sig fra negativ til positiv i euroområdet. Ledigheden ligger dog stadig ekstremt højt i euroområdet, omkring 12%. Den er langsomt faldende i USA. Betalingsbalance og uligevægtene er mindre i USA, halvdelen af hvad de var engang. Kina også væsentligt mindre, en tredjedel eller en fjerdedel af, hvad de var for nogle år siden. Mens euroområdet har opbygget vist overskud, især som resultat af betydelige overskud i Tyskland, Holland og et par andre lande. Offentlig sektors balance langsomt på vej ned i underskuddet i USA. Meget lille og under en vis kontrol tilsyneladende i Kina. Også faldende i Europa ned under de tal, som vi betragter som ønskelige. Og inflationen laver over det hele, men dog ikke med nogen tegn til, at den bliver afløst af deflation. De tre områder markerer altså på alle punkter lyspunkter. Jeg kan gå hurtigt hen over det der, jeg har sådan set sagt det. Men til trods for disse opjusteringer i de tre hovedområder, kan man sige, i verdensøkonomien i dag, så er faktisk den globale vækst en smule lavere, end den blev vurderet for nogle måneder siden for de kommende to år. Og det skyldes, at vi nu har 5-6 store økonomier uden for denne kreds, som er tilstrækkeligt store til at have en markant indflydelse på hele verdensøkonomien. Det er lande som Indien, Brasilien, Indonesien, Tyrkiet og Sydafrika, de har måttet nedjustere deres vækst noget, måske op til 1,5-2 procentpoint. Det betyder, at væksten i de andre tre områder i verden er blevet 0,5% mindre. Den tid er forbi, som jeg kendte som ung økonom, hvor man kunne nøjes med at se på handelssammenhængene. Det er især forklaret af de finansielle sammenhænge, som har givet disse nye lande en negativ påvirkning. Men lad mig vende mig kort til de tre hovedområder. Handlekraften i USA's økonomiske politik har altid været stor. Utålmodigheden har været markant. Det har gjaldt under alle præsidenter, sådan set, siden i hvert fald 60'erne. Men problemet er i dag selvfølgelig, at de to store grupperinger i USA blokerer hinanden og ikke kan blive enige om noget. Det har måske ikke gjort de helt store skader, for man kan sige, at den opbremsning, der har været i de offentlige udgifter i USA, skulle ske på et eller andet tidspunkt. Den er måske sket lovligt tidligt, og den er sket ved en primitiv metode, som vi i Danmark plejer at kalde grønthøstermetoden, med forholdsmæssige nedskæringer af alle ikke lovbundne udgifter. Det er selvfølgelig både uintelligent og uhensigtsmæssigt. Men det har ikke været katastrofalt, heller ikke lukningen af de offentlige ydelser i et vist omfang i september. Debatten om gældsloftet er sådan set den mest bekymrende, fordi det er et spørgsmål, hvor længe verdens største økonomi og reservevaluta kan tillade sig at underminere sin egen status i internationalt. Og hvis man engang imellem har chancen for at komme til Kina eller til de store olielande i Mellemøsten, så er der en betydelig kritik og aggressivitet over for USA og det dollarbaserede internationale system. Men USA's økonomi er fundamentalt væsentligt længere fremme i genopretningen efter krisen end Europas.
Husholdningernes gæld er nedbragt, boligbyggeriet er kommet pænt i gang igen, gælden er reduceret, arbejdsløshedsprocenten er vigende, men det bør tilføjes, at der har været bort, man har trukket sig tilbage fra arbejdsmarkedet i et vist omfang. Hvis man korrigerer for det, både i Europa og USA, er forskellen ikke ret stor mellem det aktuelle ledighedsniveau i de to områder. Den amerikanske betalingsbalance er stadig overraskende svag, selvom den er altså bedre end for nogle år siden. I betragtning af, at finanspolitikken har været noget lammet, og der stadig har været brug for at understøtte opsvinget, så har Federal Reserve indskibet sig i stadig mere dristige operationer, og det er dem, jeg synes, jeg vil slutte med, som om de omtalende USA. De har lovet ikke blot at holde den pengepolitiske rente meget lav, men også at foretage massive opkøb af statsobligationer i USA. De praktiserer i sin yderste konsekvens, og det, der tæller i pengepolitik, det er, at man committer sig, man forpligter sig. Det usædvanlige i USA er, at man gør det ikke bare ved at holde nogle bestemte målsætninger meget fast, men man binder ovenikøbet sine instrumenter flere år ud i tiden. Fed beskriver selv denne strategi som noget, der ligner Odysseus-sejlads mellem Skylla og Charybdis. Man har surret sig fast til masten, hvor ikke er lyttet til de klagesange, der kommer fra begge sider af klippeskærene. Og der er sirener på begge sider af farvandet i USA. Der er dem, der siger, næsten som en rettighed, I har lovet os lave renterne. I må fortsætte nogen tid endnu, selvom der er et opsving i gang, og selvom der er tegn til også opsving i beskæftigelse, for eksempel. Men mange finansielle markedsdeltagere har den holdning, mens der er en stigende antal økonomer, men stadig et mindretal, som mener, at man er kommet for langt ud, og man risikerer at lægge op til en stigning i aktiekurser og i boligpriser, som ligesom det skete i 2008 i virkeligheden, vil blive korrigeret på et tidspunkt, hvor det er ubekvemt makroøkonomisk, hvor der ikke er behov for det, hvor inflationen stadigvæk er lav. Så der er en vis risiko, mener jeg, for en korrektion der, som kan afbryde lidt i det amerikanske opsving, men fundamentalt positive udsigter. Kinas økonomi er uden sammenligning den, der har klaret sig bedst gennem krisen. Kina iværksatte ikke blot det største relative stabiliseringsprogram i 2008, men de havde også styrken til det. De havde statsfinansiel styrke til det. Og vækstraten har siden da ligget størrelsesorden 7,5-8%. Det er en 2-3 procentpoint lavere end inden krisen, men alligevel helt bemærkelsesværdig. Og noget af opbremsningen skyldes også, at arbejdsstyrken nu er hørt op med at vokse. Men de metoder, man brugte til at sætte gang i økonomien i 2009, skal før eller siden bringes på plads og medføre et behov for opretning af både offentlige finanser og banksystemet, som endnu ikke helt er sket. Det var et meget dristigt eksperiment, man lavede i Kina. Vi tænker altid på Kina som en ekstremt centraliseret økonomi, men da man skulle lave et stimulansprogram, så sagde man, at nu skal regionerne sætte gang i aktiviteten i deres investeringer. Først og fremmest, de får mulighed for at låne. Låne finansierer sig. Og der var planer i skufferne til at gøre det i kolossalt omfang, men på dristig vis og på uorthodox finansiel måde. De to problemer størrelse skal ikke overvurderes. IMF har for nylig beregnet den kinesiske statsgæld til ca. 45%, når man regner alt med, der skyldes denne ekspansion. Det er nogenlunde som i Danmark, og det kan vi jo ikke være så bekymrede over. Og på andre måder også ser det ud til, at Kina tidligere har kunnet løse problemer med rekapitalisering af banksystemet og nedbringelse af usikre udlån. Så alt i alt kan man ikke overdrive disse problemer. Betalingsbalancen er nærmere ligevægt, valutakursen er også nogenlunde i ligevægt. Så der er også tale om i de seneste måneder faktisk, at flere af de internationale banker har opjusteret deres skøn til over 8% igen for Kina for de kommende år. Der ligger imidlertid vældige udfordringer for Kina, både på udbudssiden med at holde gang i noget, der ligner denne vækst. Man kan tænke på den danske produktivitetskommission, som kæmper for at få en meget begrænset vækst i produktiviteten. Kina skal opretholde en vækst på 8% i produktionen per arbejdstime, altså hvor væksten i arbejdsstyrken er ophørt. Og det er klart, det medfører både et enormt behov for stadig opgradering af arbejdsstyrken og større kapitalapparat. Og det er en særlig udfordring selvfølgelig i betragtning af, at den nye omstilling, den kommer fra
tjenesteydelsessektoren, fra servicesektoren. Det, der er den virkelige udfordring i Kina, det er, at det finansielle system skal indrette sig på at give lån til nye initiativtagere, til ny dynamik i den private sektor. Det var en sag at lade de offentlige myndigheder låne i 2009, men nu er det mere markedsbetingede omlægninger af kreditgivningen, og det stiller meget store krav til kreditvurdering og styring af risici i det finansielle system. Det er der, udfordringen ligger mere end i udredningen af de historiske. Man kan citere her forneden fra det kinesiske plenumsmøde for nylig her i begyndelsen af november. Reform of the economy is the key of all reforms and has to be based on the decisive role of the market in resource allocation. En overraskende stærk bekendelse til markedsøkonomien, som må glæde vores værter her i dag og andre politikere. Og jeg kan ikke lide mig for at vise denne illustration, som Economist bragte af Xi Jinping, som står og overvejer, at man nu skal klippe kæden løs for tyren i markedet, inden den farer frem. Man siger ofte, at det kinesiske kernen i det kinesiske program er en omlægning fra investeringer til og eksport til forbrug. Det er nok lidt misvisende, fordi det kinesiske forbrug har været lidt udsultet, hvordan mærkeligt det måske kan lyde i betragtning af, at det er vokset med op til 9% i hvert fald om året igennem en årrække. Men det er vokset langsommere end BNP, og forbrugskvoten er nede på ca. 35%, hvis man ikke regner boligydelser. Det er omkring halvdelen af, hvad USA gør, så det har en helt anden betydning end i USA, hvordan forbruget udvikler sig. Selvom forbruget får lov til at vokse med 10%, som er målsætningen nu, så tegner det sig kun for halvdelen i alt af de 8%, som BNP skal vokse med. Så derfor er det lidt misvisende at tale om, at der er en omlægning. Det er der i en vis udstrækning, men investeringsniveauet vil stadig være internationalt set helt exceptionelt højt. Og skal fortsætte på både inden for infrastruktur og som nævnt inden for uddannelse af arbejdskraft. Lad os vende os til det lidt mere mistrøstige Europa eller euroområdet. Helt frem til efteråret 2008, så de europæiske lande finanskrisen, som skabte i USA og begrænset til USA. Man kunne håndtere den i Europa ved likviditetsstøtte, især til de finansielle institutioner. Lehman-konkursen for 5 år siden reviderede den opfattelse, og Europa har siden været varm fortaler for international ekspansionspolitik, først koordineret rentenedsættelse og siden en voldsom finanspolitisk ekspansion i 2009. Minder jo om, at Danmark og Tyskland var de to lande, der havde den kraftigste finanspolitiske ekspansion i 2009 og 10. Men der var en del lande i Europa, der kom med i den ekspansionsbølge, som ikke havde råd til det, ikke havde den styrke trods alt, som Tyskland, måske også Danmark, og navnlig Kina havde. Det var lande som Spanien, Grækenland og Portugal. De hoppede også på vognen, og det har været noget, der har gjort krisen værre i Europa. For da omfanget af de græske problemer kom for alvor frem i slutningen af 2009, så viste sig, at der var ikke blot en almindelig økonomisk krise, men i høj grad en statsfinansiel krise. Flere lande, ikke blot Grækenland, var afskåret fra adgang til de finansielle markeder. Det var katastrofalt. Og siden 2010 har så eurolandene været i gang med to opgaver sådan set. Dels at forbedre systemet, så der ikke i fremtiden er en lignende risiko for fremtidige finanskriser og kriser i videre forstand, og selvfølgelig også at komme ud af den aktuelle krise. Min tese er, at den første opgave er foreløbig blevet løst noget bedre end den sidste, men det kan man selvfølgelig ikke påvise, før man faktisk har været i næste krise. Man har fået en del opstramning af reglerne og overvågningen, og man er kommet i gang med at diskutere en forudsætning, som ikke var erkendt i, da Maastricht-traktaten blev lavet, nemlig der er behov for en bankunion, der samler tilsynsbeføjelser og laver helt fælles regler for, hvornår man rekonstruerer pengeinstitutter. Den anden dagsorden omkring at komme ud af krisen, er det gået langsommere med at løse. Der er selvfølgelig også gjort fremskridt både i de enkelte lande gennem opbyggelse af en stabilitetsmekanisme og gennem ECB's meget dristige initiativ, som også fortsat er en ren erklæringsinitiativ med udsigt til store obligationsopkøb. Der er ikke grund til, efter min mening, at gøre nogen undskyldninger for de krav til opretning og konsolidering af statsfinanserne,
som er blevet pålagt de fire lande, der foreløbig har programmer med de europæiske institutioner og IMF. De var nødvendige, men nu klinger behovet for konsolidering ud. Det er noget af forklaringen selvfølgelig på, at man begynder at kunne se en vending i udviklingen. Og det betyder, at vi kommer til det punkt, hvor den lidt bedre konkurrenceevne i disse udsatte lande er tilstrækkeligt stærk til at kunne modvirke det lille element af konsolidering af de offentlige finanser, der stadigvæk er. Så der kommer lidt vækst igen i lande som Grækenland, Portugal og Spanien i 2014. Et ord til om reformer i disse lande. Der er sket reformer på arbejdsmarkedet. Jeg har for nylig lejlighed til i Spanien at høre en del om det spanske program. Det opløftende der er, at der nu er en lavere tærskel, ved hvilken en fremgang i den samlede efterspørgsel giver en fremgang i beskæftigelsen, end den man har haft før. Og det er baggrunden for, at der allerede ved 1% vækst kommer en vis fremgang i beskæftigelsen. Den er selvfølgelig ekstremt beskeden i forhold til udgangspunktet på 26% ledighed i for eksempel Spanien. 2013 ventede vi alle på det tyske valg. I september. Det kom. Det tog 2 måneder at nå til en koalitionsaftale. Der stemmes om den i disse dage, og i næste uge vil vi vide, om den er godkendt af SPD. Det er den formentlig. Og lad os regne med, den er det. Tyskland er jo den vigtigste økonomi i... Jeg skal nok klare mig. Tak. Jeg har fået 2 minutter. Det har jeg ikke engang brug for, tror jeg. Men tak. Men der er... udsigt til, at programmet bliver vedtaget, tror jeg ikke, der er meget tvivl om. Men det er ikke noget vækstorienteret program, må man sige. Det er et program, der giver en lille udvidelse af de offentlige investeringer og investeringer i uddannelsessystemet. Det er helt naturligt. Men derudover nogle forøgelser af offentlige ydelser, pensioner og andet. Lille fordelingsmæssig virkning. Og så er der en forhøjelse af mindstelønnen. Det er de vigtigste elementer. Selvfølgelig er pakken ikke analyseret i sin helhed, men den vil kun... relativt marginalt stimulerer den tyske økonomi, så man kan ikke sige, at der derfra vil komme den store dynamik i den europæiske økonomi. Og det betyder selvfølgelig, at det påvirker heller ikke væksten i det samlede EU i nævneværdig grad i 2014 og 2015. I øvrigt har de fleste andre lande i EU haft overdrevne forestillinger om, hvor meget Tyskland kun trækker andre lande i gang. Dertil er trods alt de økonomiske sammenhænge ikke tilstrækkeligt kraftige. Der var ikke meget egentlig eksplicit diskussion om Europa, og det er selvfølgelig måske bekymrende for nogle af os. Det skyldes, at der i Tyskland, når man ikke skal undervurdere, er en meget bred enighed om, at den hidtidige politik er nogenlunde den, der skal videreføres. Alt i alt må man sige, at... der er stadig alvorlige problemer med udgangen fra krisen. Grækenland og Cypern har et gældsniveau, som er formentlig uholdbart på længere sigt, men det er for tidligt endnu at diskutere omlægningen af det. Problemet i dilemmaet er sådan set, at man i Europa har behov for større generøsitet på kort sigt for at få løst nogle af de overgangsproblemer, der er i lande som navnlig Grækenland og Cypern, end der er på længere sigt. Der er ikke brug for den samme radikale ændring af samarbejdsformerne på længere sigt. Jeg tror fortsat, at man skylder at se, om ikke et system, hvor den nationale finanspolitik har hovedansvaret for opretningen, at det er den model, der skal gælde på længere sigt, snarere end at give sig ud i meget vidt løftige diskussioner om en finanspolitisk union, som næppe kan gennemføres politisk, og som også er tvivlsom værdi økonomisk. Tak. Tusind tak, Niels. Efter din vurdering, var det så, når man ser tilbage, en fejl at tage Grækenland, Spanien og Portugal ind i euroen på det tidspunkt, hvor man gjorde? Nej, det mener jeg egentlig ikke. Man må også konstatere, at de opfyldte de krav, som EU havde opstillet. Der var ikke svindlet med tallene. Ingen gang i Grækenland, rigtig i 1999. Mærkeligt nok måske, men det var der ikke. Men man skulle have selvfølgelig sikret, at der var en mere langsigtet vilje til at genoprette problemerne. Men de var ikke så store i 1999. Man skal huske, at de bedste år i det europæiske samarbejde var i virkeligheden år lige op til euroen blev dannet, hvor
man foretog en vis genopretning, lavede en del strukturreformer. De gik mere i stå siden, også i navnlig måske Italien og Portugal. Så jeg mener ikke, det var en fejl, men fejlen var selvfølgelig, at man ikke erkendte klare, at det var en vældig boost til de pågældende landes økonomi på kort sigt at komme ind i euroen. Og det ville nødvendiggøre, at den øvrige økonomiske politik var særlig forsigtig. Og det var den nemlig sagt ikke. Du nævnte strukturelle reformer. I dit oplæg, der talte du mest om landenes behov for at lave fortsat finansiel tilpasning. Prøv at sige lidt om behovet for strukturelle reformer. Man kan sige, at i Spanien for eksempel, som har været ramt af den ekstremt høje gennemsnitlige ledighedsprocent, det er ganske vist tredje gang i 30 år, at Spanien har over 25% ledighed. Det skal vi ikke helt glemme. Der har hele tiden været problemer af strukturel karakter i Spanien, og man kommer aldrig under 8,5 eller sådan noget procent i ledighed. Nu har man gennemført både en decentralisering af lønforhandlinger for eksempel i Spanien, og også lavet andre reformer i løndannelsen, som er, og i afskedelsesreglerne, som er, giver en større fleksibilitet, og som er medvirkende til denne afgørende sænkning af den tærskel, ved hvilken beskæftigelsen begynder at gå frem igen, når der kommer vækst i samfundet. Der er lidt lignende tendenser i Portugal. Det mest bekymrende tilfælde her er vel i Italien, hvor der ikke endnu er påbegyndt reformer af arbejdsmarkedet. Mm. Det er de vigtigste nok eksempler på reformer. Det er dem, der har været i Irland naturligvis, men de var allerede reformeret i høj grad. Så har Jesper Angel bedt om ordet. Undskyld. Jeg vil godt lige høre din vurdering, for den har jeg selv tænker en del over. Din vurdering af fordel og nødvendighed og sandsynlighed af fælles afviklingsmekanisme og fælles indskudsordning, og derunder skal Danmark gå med eventuelt. Din vurdering af det. Ja, og forklare lige, hvad en afviklingsmekanisme er. Ja, masser. Det er de to sidste elementer i bankunionen, hvor vi nu har de fælles regulering, CDR4 kan man sige, kapitalkrav og likviditetskrav osv. Nu har vi fælles tilsyn i eurozonen, og så er der de to sidste elementer, det er, når en bank bliver afviklet, skal man have fælles regler og ordninger for det, og så om man skal have fælles indskyd og garanti i eurozonen, og så sidste spørgsmål, om Danmark kunne skulle gå med. Vi tager lige et til her. Det er medarbejderpleje. Mads får lov til at... Ja, under krisen, der er der en del lande, der har ført aktiv finanspolitik, prøvet at stimulere økonomien for at få gang i væksten. Hvad er dit syn på de erfaringer, vi har gjort os med det her under krisen? Er vi blevet klogere med hensyn til, hvorvidt det virker eller ej? Først til Jesper Rangvid. Jeg lægger modsat måske en del andre meget stor vægt på den første del af bankunionen, det fælles tilsyn. Det træder først i kraft, når vi har haft en gennemgang af bankernes balancer, så vi ikke risikerer, at de overtager en masse problemer fra fortiden. Det er også meget vigtigt, efter min mening, at have fælles principper, altså få vedtaget det, som kommissionen har foreslået, om en fælles regler og praksis for afvikling af pengeinstitutter. Det springende punkt stadigvæk, det er spørgsmålet om en fælles afviklingsfond, og hvor stor den skal være. Det er klart, at det trækker mere og mere op til en model, der minder om den, vi har set også i Danmark, med stor vægt på bail-in, altså man lader kreditorerne og sektoren selv, selvfølgelig på længere sigt, betale i en krisesituation. Og jo mere man gør det selvfølgelig, jo mere fortoner denne fælles fond, så jeg mener, der er behov for en opbakning i egentlig alvorlige krisesituationer for et helt lands banksystem, så kan det ikke undgås. Og jeg tvivler personligt på, at den nuværende europæiske stabilitetsmekanisme er tilstrækkeligt stor til at kunne håndtere det problem, der så kan opstå. Men det er muligt, den er det, og det er det eneste punkt måske, hvor der synes at være lidt bevægelse nu i den tyske holdning om, at de måske vil lade ESM gå direkte ind og være kapitalisere banksystemet. Så jeg mener ikke, at indskyderforsikringen er af samme vigtighed som de to andre. Jeg mener udmærket, at den kan vente i lang tid, og jeg må også sige, at jeg tror, det er umuligt at få politisk tilslutning til den. Et grundprincip for Tyskland har altid været, at det er meget vigtigt, at man kan se et loft over de udgiftsforpligtelser, man pålægger dem, og det ville være svært at se, hvis der var en udsikring. Jeg mener heller ikke, at den helt store risiko måske ligger i den klassiske form for bankruns, som er sikret gennem en indskyderforsikring. Så jeg ser lidt mere positivt på det, og jeg håber, at det, der sker i alt i alt, vil være tilstrækkeligt til, at Danmark som et land, der har en relativt koncentreret finansiel sektor, også kan finde det fordelagtigt at gå med i bankunionen. Det håber jeg, det vil jeg selv anbefale. Hvad Mads angår, jeg ved ikke, hvem du tænker på, der har
gennemføre en ekspansiv politik. Det gjorde de fleste lande i 2009, og nogle af dem gjorde det i for stor udstrækning. Det var sådan set min tese. Siden da er der vel ikke så mange, der har gjort det i Europa. Det har været mere eller mindre forsigtigt i de fleste tilfælde. Også i de lande, der havde en relativt stærk position. Og jeg mener, at det er vældig velbegrundet at differentiere noget mellem landene, og tyskerne kunne måske have været en smule mere dristige, end de har været. De har allerede nu et lille overskud på de offentlige finanser, måske ikke påkrævet. Men stort set er der jo ikke rigtige erfaringer med egentlig stimulerende finanspolitik siden 2010 cirka. Jeg mener, det var for ekspansiv i 2009 og 10, og det vi har svidet til os siden og gjort måske en del lande ekstra forsigtige. Sådan en som Paul Krugman siger jo, når han bliver konfronteret med, at det jo ikke ligefrem har sparket gang i økonomien med en ekspansiv finanspolitik, så siger han, at det er fordi, man har gjort for lidt. Hvad er dit syn på det? Jeg mener, at hvis Krugman tænker på, det kunne han måske gøre, han tænker på Kina, fordi det var et land, hvor man sparkede efterspørgsel ind, som ikke fuldt ud kompenserede det bortfald, der var, da den internationale krise kom, og kinesisk eksport faktisk faldt. Men det var en meget stor del af det, større end i andre lande. Det havde man så styrket til at kunne gøre. Man har stadig nogle problemer, som man ikke har udredt. Men det ville være livsfarligt, hvis USA eller Europa havde gjort mere, end de gjorde. Det er simpelthen ikke muligt på kort sigt at kompensere for efterspørgselsbortfald i det omfang, som vi så det i den internationale krise. Der må man have lidt mere tålmodighed. Jeg mener, at Krugman er gået helt over gevind. Han kan have ret i, at der ikke er nogen aktuel finansieringskrise for USA, der er ikke engang for Storbritannien. Men og der kan euroområdet have særlige problemer, fordi man har bundet sig til en valuta, som man ikke har herre over selv. På det punkt kan han have nogle pointer, men det er ikke rigtigt, man kunne bare være gået videre, heller ikke i USA og i Storbritannien, med at modvirke krisen. Så jeg tror, at Krugman er gået over stregen der. Og hun køber overgevind. Overgevind, ja. Tusind tak, Niels. Fantastisk.